Lineær funktion. En lineær funktion er en ret linje. Hældningskoefficienten afgør funktionens opførsel. For eksempel hvis a er mindre end 0, er den aftagende. Er den større end 0, er den voksende. Er a 0, er den konstant. Betydning af b. Hvis b er 0, er det en ligefrem proportionel, og grafen går igennem 0,0. Eksponentiel funktion. Her skal både a og b være positive tal. Fremskrivningsfaktoren af a er y er lig med b gange a opløftet i x. Den fortæller, hvor hurtigt y vokser. For eksempel er a større end 1, er y voksende. Er a mindre end 1, er y aftagende. For at finde b, skal man bruge x1, y1 og a. Potensfunktion. Potensfunktionen har denne formel. Y er lig med b gange x opløftet i a, hvor de godkendte værdier er positive tal. Et eksempel på en potensfunktion kan være et pendul, hvor pendullængden er den ubekendte. Betydning af a i en potensfunktion. Er a større end 0, men mindre end 1, er potensfunktionen voksende med en stigende hældning. Er a mindre end 0, bliver potensfunktionen aftagende. Er a 1, er den en proportionel lineær funktion. B i potensfunktionen går altid igennem punktet 1b. Hvis man har x1 og y1 på grafen, kan man finde b ved hjælp af formel b er lig med y1 divideret med x1 i a det.